Jeg vil gerne have melderne. Det vil jeg have. Nej. Så er det søndag formiddag. Hvad er klokken, Malle? Den er 10:15. Og Malle og Fia byggede det her Lego i går. Ej, I ikke engang gennem jeres fredagsslik væk her. Nej, man vil godt spise. Eller lørdagsslik. Ej, det er jo faktisk søndag nu. Nej, jeg ringede til pizzaen. Arling, arling. Og far har lavet blødkogt æg. Jeg har bestilt en pizza. Hvad har du lavet med alle herovre? Jeg gerne bestille mit hus, og det er mit juletræ. Ej, hvor flot. Jeg vil gerne bestille en kl. 5. Okay. Men det er jo alt for lang tid, så skal den stå, og så er den ikke varmer. Nej, jeg kommer bare, når den er færdig. Okay, Stephanie, kan du også passe på, hvad jeg skal købe? Jeg skal også købe noget. Okay. Og må bare se mit hus. Må jeg se dit hus, Sofia? Hvordan ser det ud? Ej, det er flot. Det er dit også, Malle. Det er meget stort, Malle. Men Sofia er også flot med heste, og hun sover der. Jeg må prøve at se, at jeg rykker her. Ja, og en lille låge. Mm. Og hesten kan drikke der i vandtur. Se, det var meningen, at den skulle stå sådan her. Oh, så man skulle stå i kø. Ja, det er flot. Og det var meningen, man kunne... Men så også Malles hus så flot. Og det var meningen, man kunne stå i kø og komme ind. Ja, og så er der pizzeria herovre. Ah! Det er meget dejligt. Så kan man komme over for pizza. Altså og de kan komme en tur i Tivoli, kan jeg se. Jeg prøver at kave selv. Eller ikke kave selv, en rutsjebane. Se, det er hende, der er pizza dame. Ja. Nå, nej. Og mor, jeg har en meget lille tur, så får jeg tage med. Ja, men jeg synes altså, at dit er også rigtig hyggeligt, Sofia. Selv det ikke er lige så stort, men dit er også flot, mand. Jeg synes også, Sofia er rigtig hyggeligt. Men jeg har en kave selv, og jeg har også juletræ. Ja, det er meget stort, dit. Er du meget rig i lejen? Ja. Er det dig, der ejer pizzeriet, Mal? Det er hende, der ejer det. Okay. Men hvem ejer denne her? Nej, det er Tivoli. Nej, undskyld. Det er for alle. Og det her er min bil. Wow, det ligner en limousine. Ja, jeg har ingen bil. Har du ikke? Og jeg har et bagagerum. Ej, den er så sej. Den er så sej. Jeg ved, at jeg bygger bil. Men det er jo ikke, fordi I mangler Lego-klodser, vel? Og jeg håber altså ikke, I hælder alt det der Lego på gulvet. Carla, hvad er det, du siger? Åh, det gør Carla nogle gange. Carla, det var ikke dig, jeg kaldte på, Milla. Det var Carla. Og ild i pejsen, ikke? Det er så hyggeligt. Carla har der altså med at sige nogle lyde nogle gange. Ja. Nå, nu er hun stoppet. Ej, mit hoved, mit hoved. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Kan jeg høre lyden, Carla siger? Carla, hvor er du henne? Det er fordi, hun trækker vejret ind. Ja, jeg tror, der er nogen, der siger, at det er et omvendt nys. Det er der nogle chihuahuaer, der gør. Det er ikke noget, der er farligt, men det lyder mærkeligt, ikke? Jeg kommer hjem. Okay. Pia, Pia. Vel. Jeg skal sove, mens jeg er pizza. Hun har sin egen pizza. Hun har det er kun hendes seng. De andre må sove på gulv. Du kan jo bygge nogle flere senge. Men det er fordi, det er svært at finde det der. Men jeg ved ikke, hvorfor hun siger, at de lyder, Thomas. Nej. Jeg må... Mille, hun kom. Skal jeg have 2 blødkogte æg hver? Det var sødt af far, var. Hvad kan jeg tænke, at jeg starte med? Så giv et fint morgenbord. Jeg kan starte med ægget. Okay. Ej, hun hoppede der. Mille. Ej, bare lad hende være, Anna. Nej. Mm. Nej, så cute. Hun er cute. Tak. Tak. Det er altid lækker med blødkogt æg om søndagen, ikke? Ja. Kom, Malle, kan du sætte dig og spise? Jeg elsker, Mille. Og Carla. Ja. Og ja. Ja, det ved jeg skal. Jeg har talt forkert. Har du talt forkert? Hvad skal det sige?
Det vil sige, at der er to ekstra æg tilbage her. Nå, for søren. Nå, så må I få to. Skal lige rykke din kaffe, okay. Lidt skal sådan. Det er godt nok varmt. Jo. Jo, skidt bygge med det. Kan du lægge dig ned? Nej, du lægger dig ned. Det er ikke dig, der sidder med til morgenbordet. Nej, hvad? Kan du komme ned fra bordet? Det må man ikke. Sådan. Læg dig ned. Du er ikke meget, Mila. Du er ikke meget til morgenbordet. Nej. Hun ville gerne være med. Hun vil stadig finde på at hoppe fra sofaen og lige tage den hen over bordet. Ja, det kan hun nemlig. Hun er simpelthen en vild bas. Hun er en lille bitte. Du er en værre en, er du altså. Men hun er nuttet. Ja, hun er også meget nuttet, det er hun. Hun havde et gult halsbånd på, da vi skulle have hende. Ja. Er hun virkelig? Det kan jeg ikke engang huske. Jo, det var gult. Jo, og så sagde vi, at vi ville gerne have den gule. Ja, skal vi have det sat? Det kan jeg ikke engang huske. Jo, hun havde et gult halsbånd på. Ja, på bordet lige foran, der skal hende. Her skal jeg. Men hæld lidt op i hånden først, så får du alt for meget. Nej, Mila. Ja. Mila, kan du sit? Kan du sit? Wow. Sådan. Hvor skal der have lud her? Ja, så læg lidt der, ikke? Ja. Fordi man kommer hurtigt til at få for meget. Kan du bare tage det herfra, ikke? Ja. Har I selv valgt tøj? Ja. Nå, de er også søde, de dragte. Det er også noget, man... lidt weekendagtigt, ikke? Ja, det er ikke nogen, man tager på i skole. Ja. Så tror de bare, I har morgenkåb på i skole. Eller jumpsuit. Jumpsuit. Hvad er det? Det er sådan lidt nattøjagtigt. Det kan man jo ikke så godt gå med i skole, vel? Eller man kan måske godt. Nogen kan godt have dem på i skole. Det kan jeg sige. Man kan sikkert godt. Det er ikke for at sige, at man ikke kan. Men jeg synes bare måske, det er mere at vi synes hygge, mere, at det er hjemme til weekend og hygge. Ja. Jeg tror faktisk, at man engang har fået den på i børnehave. Men altså sådan en slags drak. Nej, det var rensdyret. Ja, den har jeg da givet dig på i børnehave nogle gange. Men den er også lidt andet stof end det der. Ja. Man kan gøre lige nuagtigt, hvad man har det lyst til. Det kan man nemlig. Hvis nogen er på skole, kan de gøre det. Hvis nogen er på børnehave, kan de gøre det. Vi synes bare, at personligt selv, at den hører mest hjemme til hjemmehygge. Ja. Den er jo så afslappende, den dragt. Sofia er hurtig, hva'? Ja. Vil du ikke også have peber på? Kan du ikke lide peber? Kan du ikke lide peber? Mm. Nej. Du glemmer at smøre det brød, så meget skal. Det er det, jeg ikke har lyst på. Nå. Mm. Ja. Ved du, hvorfor jeg ikke lide peber? Nej. Fordi jeg synes, det bliver sådan lidt stærkt. Ja, det kan du også. Jeg kan ikke lide, når det er stærkt. Nej. Jeg vil gerne have peber. Malu kan godt lide at trykke på det, tror jeg. Det er da vist meget godt at med det, ikke? Ja. Du er ret god til at lave æg, og vi har ikke engang... Jo, du brugte vores minutur, ikke? Eller hvad det her? Og dit mit, ur, det er... Mit super gode ur. Supermans uret. Vores er... Gør noget her. Men husk at tage lidt op af hånden. Fordi du får alt for meget. Du kan se, at Sofia har lagt lidt på siden af. Smart, Sofia. Nej. Malø. Der er der nok. Ja. Der er der nok der, hva'? Det er der da. Og ved I, hvad jeg tænker på, vi skal i dag? Se at få pyntet lidt op til jul. Fordi når vi har sådan et stort hus, og så meget, der skal pyntes op, så skal vi tage lidt hver dag nu. Så er vi nok færdige til 1. december. Det er, hvad jeg har tænkt på. Nej. Jeg har tænkt på, måske at kigge på Malles video, en af de videoer, hun har lavet en hel del, som jeg ikke har fået op. Ej, faktisk er nogle af dine videoer på din YouTube-kanal. Hvor er det, her mangler at få lavet? Ej, det var da en god idé, så Malle har lavet lidt underholdning til alle de subonenter. Mm. Det var en god idé at sætte det op, så kan jeg pynte det op til jul med børnene i dag. Der er rigtig mange, der siger, at vi skal lave, at vi skal spille Rolex. Nå, okay. Så kan du da lave en video med det i dag. Mhm. Ikke? I går, der var noget rigtig sjovt bag en. Altså ikke i går. Nå. For lang tid siden. Ja, for lang tid siden. Ja. Og derfor... Der spiller vi Oblox. Men det er, og det er en virkelig sjov band. Det går ud på, man skal klare sig nogle svære baner, der en anden, hvor man skal dræbe nogle pirater. Og så skal man også, og så er der en anden, hvor man kan være på rød hold, eller blå hold, eller lille hold, eller sådan noget. Og så er det jo,
Det har jeg godt set, de har spillet. Og så er det jo, at var det ikke noget hyggeligt? Nej, I spiller fodbold, eller hvad det er? Ja, så er der også noget med fodbold på hold, og så gælder det om at skyde den hen til hinanden. Hvis man går ind i en fodbold, så flyver man står over til hinanden. Mm. Det er ikke en fodbold, det er sådan en hoppebold. Ja, og så gælder det om, hvem der har skudt flest over til hinanden. Okay. Og så har jeg været sådan, når man skal komme forbi sådan en buske, og så forsvinder busken, og så man kan gå igennem, hvis de kommer igen busken. Nu vil jeg gerne forklare. Så kan man ikke komme igennem. Jeg vil gerne forklare. Okay. Der er sådan en band, hvor man kan være på grøn hold eller lille hold. Mm-hmm. Og så skal man have et svær, og så skal man prøve. Og den der rød, det hold, der er rødt flest gange på statuen, de vinder, og så smelter statuen, og de får penge. Er man lige sådan? Nej, jeg skal lige sige noget. Det var altså det, jeg sagde. Men det er fordi, jeg skal gætte, hvad for et level jeg er i. Ej, hvor er du god til at... 120. Jamen, prøv lige at høre med i sprog. Gæt, hvad for et level jeg er i. Ja. Det er altså ikke mange 8 år, der ved, hvad jeg er. Kom nu, du må lige fortælle, Sofia, hvad level betyder. Det ved hun godt, ja. Hvad betyder det? Okay, jeg ved det ikke. Det betyder, hvilken bane, tror jeg, det betyder faktisk. Nej. Niveau, ikke? Niveau er med jer, ja, ikke? Mm. Men det er meget flot, du kan de der lidt fine ord, Malle. Gæt. Jeg tror, du er i nummer 8, som 8 år. Nej. Nå. Gæt. Ja, så ser jeg nummer 5. Nej. Siger nummer 5. Nej. Så må du lige sige, så må du lige sige det, Malle. Eller for lavt, ikke? 50 år for meget. Hvad level er du i? Men 5, det var højere. Okay, altså højere end 5. Så siger jeg 12. Højere. 14. Nej. 16. Nej. 18. Nej. Du er rigtig tæt på. Nej, 15. Nej. Nej, må jeg sige dig med? Nej, meget tæt på. 20. Nej, mindre. 19. 17. Amalia er nummer 17 i level. Level 17. Okay. Men ved I hvad, der også er nogen, der skriver? De skriver om sådan nogle challenges. Ja, det er meget ofte. Sådan nogle smags-challenges. Der er nogen, der foreslår, at I er... Smoothie-challenge. Nu er det altså mig, der taler, skal jeg jo. Der er nogen, der foreslår, at I finder 10 ting, som I kan fodre hinanden med bind for øjnene. Jamen, det har vi faktisk. Der er jo nogle videoer med før, Thomas. Jamen, ikke på Malles kanal. Nej, det er rigtigt. Det kunne du godt lave med Sofie. De sagde, fordi der kommer sådan en kommentar ned, og så er der sådan et YouTube, og så ser de, hvad de hedder, så står det til for en kommentar. Og så der er en, der har sagt, du med det? Nå, hvad er hun sød, hun giver dig hendes æg. Hvor er du sød. Hvor er du sød. Du finder så 10 ting til Sofia, så finder. Ej, for pokker, Sofia. Jeg sad i. Ej, du snødpæls. Det gør du altid, Sofia. Hvad kan det dumme tomme æg? Sofia, hun elsker at drille sin far. Det sker hver morgen. Og når hun har spist et æg, så vender hun skallen om og siger, far, vil du have et æg? Det er meget sødt. Og Sofia, det var dig, der ville have, at jeg skulle købe den her juice. Det var bare en idé. Der er masser af kommentarer, Malle, på din sidste video. Tropisk juice. Vil du lige åbne og have et tak. Kan man få et æg til? Så har jeg 2, Thomas. Ej, hvor er du pænt. Bare stå i det. Det er virkelig godt at spise. Malle. Hvad er det for en snyde? Jeg troede, du ikke kunne spise dit æg. Nå, så er det godt, jeg har et rigtigt æg her. Juhu. Så er det tid til frugtjuice. Der står 100 frugter. Værsgo. Ja, 100 frugter. Hvad er der gør med det? Det var mig, der valgte den. Hun siger det bare. Det siger noget, Malle har læst. Jeg kan i hvert fald level så 4 i. Nummer 4. Nej. Nummer 2. Nej. Nummer 5. Nej, mere. 7. Mere. 9. Ja, ej, det var godt. Jeg synes, I er gode begge to. Jeg kunne lide. Nogle gange får man nogle ting gratis. Altså, gælder det om at komme så højt op i level som muligt, altså niveau som muligt, så får man lov at købe nogle ting. Mm-hmm. Gæt, hvor mange penge man får, når man har vundet.
Tak skal jeg. 2.000. Nej. 100. Nej. Jeg ved det ikke, jeg kender ikke spillet. Vi kender jo ikke spillet. Er det Roblox? Ja, men man får kun 10 kroner. Nå, okay. Og jeg har sparet op i det lang tid, så jeg skal svare til Rainbow, det koster 5.000. Og jeg er sådan, og jeg er 4.000 i det lande penge har jeg. Hold da, hvad skal du så købe inde i det der computerspil? Jeg ved hvad, nu er det mit total. Man kan også købe kæledyr, ved du. Jeg har sparet meget op til en løve. Mm. Du gav mig Marit på grund af den dumme løve. Jeg har ikke gjort det i dag, vi skal da dig, der hjælpe mig lidt. Hvorfor har du fået Marit, Malle? Hvad betyder det? Jo, det er ikke, hvad Marit betyder, far. Fortæl, far, hvad du har drømt om. Det er heldigvis siden, jeg har Marit. Hvorfor har du drømt om en løve, Sofia gerne vil købe til sit computerspil? Det har jeg meget. Nå. Skal jeg fortælle jer, hvorfor? Yeah. Ja, fortæl os, hvorfor skal jeg det ved at vide alt. Fordi, så var det Master Vinter, hun levede, ikke? Og så boede hun på en gård, og så var det, at hun ikke var bange. Og så havde hun et bil, og så kunne det køre over til os. Sådan at hvis der var løver eller sådan noget, og så gik mig og Sofia med hen, og så var det, så var det, at så holdt hun en sød løve, og så var det, at de onde løver, de slippede dem fri, og så var det, så kom de der løver og sagde, er I kommet for at kæmpe, og så sagde vi nej, og så sagde jo, og så var det, at den søde løve støttede os. Nå. Så end drømmen, der går, eller Mari, det blev til en god drøm, jeg ikke? Faktisk tit, så kan man huske, man har drømt et eller andet, som er uhyggeligt, og så kan man ikke rigtig huske, hvad det egentlig var for noget. Ja, det er rigtigt. Nogle gange kan man ikke huske alle sine drømme. Har I lagt mærke til det? Jeg kan huske mange af dem. Ja, nogle gange kan jeg har et helt skab med dem. Et skab? Nå, et skab fuld af drømme. Hvordan kan man have det med alle? I sit hoved. Nå, okay. Har du skabet i hovedet? Okay. Hvad siger lægen til det? Mila, jeg synes, du kommer tættere og tættere på. Nå, ja, det ser jeg da meget nogle gange. Undskyld. Nu skal du lige passe på, ikke at tikke for tæt på. Man må ikke sidde og tikke så meget ved bordet. Man må ikke tikke eller sammen. Nej, nå, nu tror mor også, hun må slå videoen, så hun kan spise sammen med jer, ikke? Jeg skal jo også have noget at spise. Det kan være, at vi laver en video senere, hvor vi pynter op til jul, for det skal vi i gang med. Så tak, fordi I så med. Jeg ser lige, hvor mange lys der er derovre. Der er 3, skal jeg? Ikke så tæt på, skal jeg være? Der er 3. 1, 2, 3, ja. Og kan I sige hej hej? Hej, tak fordi du så. Tak fordi I så med.